det, som Darwin diskuterer. Ja. Darwin diskuterer de to muligheder. Så hvis du siger, at man kendt ikke må diskutere den ene mulighed, som Darwin sætter op, så har vi ikke længere en videnskabelig diskussion. Men Darwin diskuterer imod design. Darwin diskuterer imod separat skabelse. Så hvis man kan argumentere imod det, så må man også argumentere for det. Det handler vel om at se på ikke et princip om, hvad tingene skal være, men at se på observationer, hvad tyder det mest på. Biologer før Darwin flest var designfolk. Ja. Der var der ikke noget princip. Efter Darwins tid er der mange biologer, der også er designfolk, men det er et mindretal. Og de ser det ikke som noget princip. Og hvis man kan argumentere imod design, altså biologer har ikke noget, ligesom vi tager Dawkins, ikke? Dawkins blind watch. Ja. Det er et langt argument imod design. Så man må godt argumentere imod design, men hvis nogen stiller sig op og vil argumentere for design, det må man pludselig ikke. Er det et rigtigt princip? For eksempel, det var for nogle generationer siden, havde en stor debat om, det var Big Bang eller Steady State universet, ikke? Og det er ikke noget videnskabelige teorier. Men okay, observationen endte med at støtte, at det er Big Bang, vi har et statisk univers. Men der var ingen, der stillede sig op og sagde, at man må ikke argumentere. Man må gerne argumentere mod steady state, men der er ingen, der må få lov til at argumentere for steady state. Det har vi et princip om, man må ikke argumentere for steady state, man må kun argumentere mod steady state. Det tog man to muligheder, man havde over for hinanden. Så jeg tror ikke, man kan stille sig op og sige, at inden for biologien må man gerne argumentere mod design, men lige snart nogen vil argumentere for design, så må man ikke. Det kan man ikke have et princip om. Nej, det er så det er ikke, man kan argumenteres for intelligent design, bare design i det hele taget. Ja. Men hvordan tester man det, hvis man rent videnskabeligt skal gå til værks? Hvordan testede man, at CT-forskerne i Contact fik et intelligent signal? De kan ikke formåle med det, men de konkluderede, at her har vi et intelligent signal. Hvordan gjorde de det? Ud fra, altså, at som Demski påpeger, specificeret kompleksitet. Det er, altså, og hvad var det, at han lagde i specificeret? Det er lidt der, hvor han laver en cirkelslutning. Nej, det er ikke en cirkelslutning. Det er, at man har et uafhængigt eksisterende mønster, som svarer til den komplekse hændelse, man studerer. Og hvor ser han det i forhold til naturen og livet? Hvis du ser i forhold til, hvis vi lige tager et eksempel for Contact, der kommer der et signal, som hvor et vigtigt, altså et primtal er matematisk betydningsfuldt tal. Ja. Der sluttede de, fordi at det uafhængige mønster, primtallene, svarede til det komplekse signal, man gik ned. Ja. Og derfor måtte det være design, det må være intelligent folk. Eller et eller andet intelligent, som var årsag til. Der har været et skaber bag, der har været et eller andet form. Omvæksten eller et eller andet. Hvem ved, har været der er en intelligens eller andet. Og det samme sætter inden for, det samme argument, specificeret kompleksitet sætter inden for biologien. Du ser, at du kender udtrykket irreducibel kompleksitet. Ja. Og det er et særtilfælde af specificeret kompleksitet. Der har du en irreducibel kompleksitet af system, hvor at samtlige, som består af n antal delene. Og hvis at bare en af delene mangler, så mister systemet hele sin funktion. Og det er sådan noget, det har vi i vores maskiner for eksempel ikke. Ja, det laver vi analogi til maskiner, vi har musefælden plejer at være et så jeg siger bare, vi har vores maskiner, der har vi en irreducibel kompleks tilstand. Fordi at hvis du og Bihils klassisk eksempel, det er musefælden. Hvis du fjerner en del, så er der ingen musefælde mere. Du fanger ikke mus. Man kan bruge den til andre ting, men det er ikke det der pointen. Pointen er, at den kan ikke fange mus. Så det er et irreducibelt komplekst system. Men det er en analogislutning. Det er ikke en analogislutning. Altså når man sammenligner en ting med noget, det er en analogi. Hans musefælde er et pædagogisk eksempel for, at vi kan forstå, hvad irreducibel kompleksitet er. Det er bare pædagogik. Og så når nogen begynder at blive pedantisk over, men det er simpelthen bare for, at almindelige folk kan forstå, hvad det menes med irreducibel kompleksitet. Vi har i biologien irreducibelt komplekse systemer, og de er også specificeret komplekse samtidig. Fordi at du har ligesom, altså inden for biologien taler man også meget om, at ting er ligesom nøgle og lås. Det hele er sådan nøgle og lås. Nøgle og lås er specificeret, nøglen er specificeret
til at passe til låsen. Den kunne have haft alle mulige hakker og takker, men den har præcis den der passer til, at den går ind i låsen. Det specificerer det. Derfor kan vi se, at det er design der, fordi at den er specificeret. På samme måde så har du, altså først så kan du ikke rigtig forklare irreducibel kompleksitet i nogen darwinistisk mekanisme, som vælger på funktionen. Når funktionen først er der, når alting er til stede på en gang. Og samtidig så har du det, at du har ting, som er opstået. Altså, hvor kommer de fra, når de passer sammen? Det kan ikke være udviklet sig inden for det system, de må være opstået uafhængigt af hinanden, men de passer sammen. De passer som hånd i handske. Det vil sige, at de specificerer hinanden. Så de specificerer komplekse. Også når de er irreducible komplekse. Og det forstår? Ja, jeg forstår. Okay. Så der har du så kan du selvfølgelig lave nogle beregninger på, hvor komplekse er de. Er de over den der grad, hvor vi kan sige, at det er en kompleksitet og en sammenhæng, som kunne opstå ved tilfældighed. Og det kan lave beregninger på, at de er langt over den der, hvor tilfældighed kan være nogle forklaringer. Det er det, jeg sidder her i dag også. Altså, hvis man skal tage alle de muligheder, hvordan gener skulle være kombineret igennem hele min familierække, så er sandsynligheden for, at jeg sidder her i dag med de mange millioner gener, som vi har, den er usandsynlig lille, og at vi skulle sidde her en pæn flok mennesker, at vi alle sammen skulle sidde her i dag, det må være endnu mindre. Og det er jo det første pointe, som Jensen gør, at kompleksitet alene er ikke noget tegn på design. Kompleksitet, vildt komplekse ting, det er sagtens ske, der sker hele tiden, tilfældigt. Der er ikke noget der. Men det er, når der har en specificeret kompleksitet. Eller med andre ord, noget, der er komplekst, er en hændelse, som ikke lader sig gentage tilfældigt. Og når der har en specificeret kompleksitet, hvis det er tilfældighed, så skal der have noget, som har gentaget sig selv tilfældigt. Og de får kompleksere på det. Det er sådan set, det er godt, du kan vende argumentet på den måde, at altså, kompleksitet kan opstå, men komplekse hændelser kan ikke gentage sig. En meget kompleks hændelse gentager sig ikke tilfældigt. Der har vi den og hænger ganske med det her med necessity. Jeg har også sagt, at han argumenterer for, at livet er så komplekst og så specificeret, at det kan være opstået ved tilfældigheder. Det er det er kun gennemskidt, det er nemt at lave beregninger på det. Ja, og det kan man sagtens lave en beregning, hvor vi netop når frem til 10 minus 150, som den skal komme der. Men at argumentere fra at have den her sandsynlighed, fordi livets opståen kan lige så godt skyldes en naturlov. Det får Jensen aldrig nogensinde problematiseret. Han konkluderer, at livets opståen ikke skyldes en naturlov. Det er ikke en necessity, det er ikke en nødvendighed. Men hvor slutter han det fra? Og når vi så kommer længere ned i hans filter, så har han også, at han som udgangspunkt antager han argumentet om, at livet er specificeret. Livet er, og dermed så beslutter han også, fordi i og med, at specificeret er det samme som designet. Hvis han forudsætter kompleks, hvis han forudsætter, at livet er specificeret kompleks. Han fortsætter det. Det er sikkerhedsslutningen, han fortsætter. Ja, lige præcis. Man konstaterer, at det er specificeret kompleks. Ja. Og når der er irreducible komplekse systemer, det er en særtilfælde af specificeret kompleksitet. Så når du har systemer, biokemiske systemer, som er ligesom nøgle og lås, hvor at deres oprindelse er uafhængig af hinanden, og trods det så passer de præcis sammen, så er det specificeret kompleksitet, vi står med. Det er ikke en antagelse, det er en konstatering, at det er en specificeret kompleksitet, vi har med at gøre. Ligesom vi ser hele proteinsyntesen, det er et kæmpe maskineri, hvor alle delene skal være til stede. Det er alt